μέσα στην πρώτη άλλη. Efter en overnatning på Hotel Farona i Lima, tog vi på byrundtur. Vi startede turen i den gamle bydel, som er erklæret verdenskulturarv af UNESCO. Det er på grund af de velbevarede bygningsværker fra kolonitiden. Vi blev sat af bussen på Plaza de Armas. Det hedder den centrale plads i mange større byer. Her så vi regeringspaladset, hvor præsidenten har til hus. José de San Martín var en ledende general, der var med til at befri Sydamerika fra spaniolerne. Kampene foregik i årene 1813 og ind til Perus befrielse i 1821. Der var meget rent i byen. Men hvem tør smide et stykke papir og risikere at få sådan en her af kampklædte rengøringsfolk efter sig? Her ligger også rådhuset og den smukke og overdådigt udsmykkede katedral, hvor de nordiske rester af den spanske erobrer Francisco Pizarro befinder sig. Pizarro grundlagde Lima og tilføjede de regerende inkaer de første svigende nederlag. Vores byrundtur omfatter også et besøg på det arkeologiske og antropologiske museum. Men Inka-perioden kom meget, meget sent. Faktisk lige før spanierne. Så Inkaerne, de har været arvinger til en helt lang kulturel udvikling, der er sket over årtusinder. Og det er altså ikke dem, der har opfundet alt det der. De har bare lært fra deres forgængere. Men de magtede alligevel at kontrollere en kæmpe geografisk område fra cirka halvvejs ned af Chile og så helt op til Ecuador. Så stort var Inka-riget, men det var meget svært, fordi det var mest langs bjergene og ikke inde i junglen.